Samtidig udover selvfølgelig en testkamp mod Spanien, også en kamp, der markerer en kæmpe stor hyldest. Og en tak fra spillerne til de danske fans, altså op mod 5.000 tilskuere på plads i dag. Men også alle de fans, der har bakket dem op i løbet af de seneste 12-13 kampe. Altså en fantastisk periode, det danske landshold har haft. Og det betyder også, at der skal overrækkes en trøje til en fan inden ganske længe. Vi ser selvfølgelig... i den spanske national hymne. Det er der til gengæld i den danske, så lad os bare høre en gang om 5.000 tilskuere her. Med en fodskade og er heldigvis blevet klar til til at starte i dag. Ja, et træthedsbrud, der blev opdaget så tidligt heldigvis, at det ikke kostede en brækket fod her, den spanske trup. Og det er jo, stjernespillere over hele paletten, værd at bemærke selvfølgelig særligt med nummer 11. Hende vi ikke fik lov til at se VM sidste år på grund af en korsbåndsskade. Alexia Putellas, dobbelt Ballon d'Or-vinder, altså verdens bedste fodboldspiller. Ja, også i mine øjne verdens bedste spiller. Hun har været ude med en korsbåndsskade siden. Ja, til vinden dernede. Jeg kan lige se, de første havlemænger ikke rigtig sad rigtigt. Under den har hun i hvert fald en del kohanter og henvise til bænken. Blandt andet en Esther fra. Altså et spansk hold, der består så godt som udelukkende af Real Madrid og Barcelona-spillere. Der er lige en enkelt. Jenny. Balancegang mellem at acceptere nogle gange, men ikke har bolden, og så lure på de her omstillinger, hvor jeg synes, at hun sidder på bænken og Marpillon. Hun er altså ikke med til VM. Det er der altså en længere historie omkring, det kan vi komme tilbage til. Så der er en... Arrieta her. Tilbage ud til Putellas. Nede danskerne. Jeg tror ikke, vi får situationen med Putellas først, som var helt fri, og så får... Ja, det er altså også fint sparket. Der er bare de her. Og lige lavet 30-45 sekunder, hvor Danmark ikke var lige, hvor de skulle være. Stor mulighed først til Putellas, og så altså under Bartje. Den nye Barcelona-spiller på måltavlen. Godt indkast her. Han er ikke helt vågnet op, Eveline Sørensen. Jeg tror faktisk, hun bliver overrasket over, at den her indkastet bliver udtaget. Men det har Putellas, Bonmati og nogle af de andre spillere så gjort. Så til at kan man få parkeret de der stridigheder, så står de stærkt. Frem mod VM-slutrunden her, altså lige netop. Og ser den her, vi har spillet ud til Carmona. Der kommer hun altså fint tilbage der. Sivike. Giver bolden til Spanien. Og fint kommer tilbage i Svava. Carloello får ingenting. Så er der altså muligheder. Og Holmgaard. Okay. Det er en god bolds. Og så afslutning fra Paraluelo lige forbi. Det kommer efter, at et af de her ting, som Alexia Putellas er rigtig god til, at time sit dybdeløb. Som vi ser her, der er ikke offside. Du ved lige præcis i her små rum. Der skal det også være lidt mere aggressiv. Og så er det dansk bold i stedet for indkast herover. Til måske en afslutning. Kylen får ikke søgt bolden. Emil Sørensen, lidt upræcis aflevering. Det kan blive farligt. Og så har hun også været i aktion med Maria Rodriguez, spanske keeper. Ja, så kan man spørge sig selv om, skulle indlægget skal komme. Kommer også her. Og så opfølgning, Hasbro. Ja, ja, men altså det startede med den her afslutning fra Nicoline Sørensen, og nu er det så hende, der starter det her angreb den her gang. Fint indlæg, Hasbro. Almoso med en god aflevering her. Hun er så uholdende. Der er et flot spansk angreb det her ind mod Amoso. Ja, Giet. Hjørnespark her. Janne Thomsen. Det var også meget godt bevis på, at det er hende, der... Kommer det igen spanierne over venstre kanten.
for en afslutning, der er også skier et. Og man kan sige, at den sidste gruppekamp skulle Danmark gerne pres. Ja, mangler en eller anden form for kommunikation der. Så en løs mulighed på TS. Tager stangen ind der. Og en ny mulighed. God redning i anden opbæring. Afslutning fra Caldente. Godt kommet op af Ballisager for herovre. Netop Pernille Harder, der får hættet til den også. Rusbold ind foran, der giver dansk. Det kan hun ikke være helt tilfreds med, den her Pernille Harder, fordi hun er faktisk helt fri ved bæreste stang. Hun får ikke ordentligt træf på den. Der, det gør hun altså ikke. Og så er det tæt på, at det Holmgaard. Ja, det tror jeg, det er. Og jeg tror, hun slår sig dernede. Op til den hasbo. Svave, der får fordelt igen. Og så er du går ned i banen, og ser Paraguayo kommer ind i banen nu. Og hun har afsluttet en gang med venstrebenet. Det gør hun igen her, Aline Christensen. I to omgange. Og det er det, man aldrig rigtig kan vide med Spanien. Altså, hvor er der spillere henne? Altså, du ser konstant, at de bytter positioner og skaber overtal. Da Rikke Sevige lå og ømme sig nede i straffesparksfeltet. Puteas kommer på den herinde. Fint, der er bare lige over på Sevige. Ja, det er godt det her, Sevige. Jeg synes, det ligner et målspark. Der lægger vi vejen forbi DR-byen og TV-avisen. Og så er det er virkelig blæsende overfrispark her. Simpelt det der. Adamoso over til Puteas. Skal det være tredje gang, der er lykkesgang for spanieren? Nej. Jeg skal godt komme ned igen, Ballisager. Ja, det bliver også fornemt, at vi har høj bagkæde. Det er det altså også her fra danskerne, ikke? Pres på boldholder, de skal være glade for. Måske det er de seks, der er muligheder for sådan en kamp her. Først styrer resten af holdet ind på banen, hvor de skal løbe, hvornår de skal aflevere. Det er faktisk rigtigt. På et landshold. Ja, uden at man Svæve Kassel. Det trækløver ind på den centrale midtbane. At Moso med afleveringen, og hun har farten dernede. Paraluelo og runder også Line Christensen, og så står der 2-0 til Spanien. Der kom den der fart fra kantspilleren Paraluelo. Det er ærgerligt, det der. De har altså også været på hælene de sidste 4-5 minutter, Danmark. Ja, det virker som om, at det er miskommunikation, der gør, at Paraluelo kommer frem til den her mulighed. Børnsen, mulighed ind foran. Kommer her, Janne Thomsen, godt spillet, og så Josefine Asbo. God aflevering, Puteas. Ja, det er jo ikke overraskende, det er hende der. Carmona. Så skal det være vågne derinde, danskerne. Ingen er altså fyldt med fantastiske fodboldspillere. Røgne. Ui, Bonmati lige ved at få den derovre. Og så i stedet for muligheden til Del Castillo. Ja, det er altså Hasbo er to omgange, der kommer ned og redder den. Vi gør den her situation færdig, der bliver de altså farlige igen. Rigtig, rigtig fin indlæg. Altså, jeg kan godt mærke, at jeg skulle have taget efterårsjakken med. Uha! Ja, oh, det er lige været farligt indlægget, der kommer fra Adamoso. Men ja, det er jo gået fra at være en faktisk efter den her sæson. Junge kommer ud, hvor hun skal spille. Okay meget for Juventus, men hver gang der har været landsholdssamling, så er hun altså blevet skadet. Og det har gjort, at hun er kommet længere væk fra feltet. Ui, den går ondt, den der på Josefine Hasbo. Ja, hun får den så lige direkte i mellemgulvet. Hasbo. Farlig. Kyl, der får sendt bolden videre. Og så netop Hasbo, der afslutter. Mens alt er ved at blæse væk op hos Osbo, der alligevel er. Paraluelo, der scorer til 2-0. Ja, så bliver det. Alligevel. 小事就是家里的经济问题，比较该买什么，该做什么等等。大事，可就多了。比如，谁当美国？